der at gøre klar til hestene og rytterne. Og så fejrer jeg også ind i stallen og råder lidt op og lidt forskelligt. Ja, der er jo utrolig mange ting, både med mennesker og dyr herude, fordi vi har meget handicapridning. Så Maria, hun gør for eksempel det, som hun gør nu. Hun står og striler en hest og gør den klar til en handicaprytter. Og hun hjælper med at sadle op også. Og hvis vi er lidt i knep, så hjælper hun også med at trække. Og for eksempel, hvis vi er i skoven, og vi skal have en ekstra person med, så hjælper hun også at komme med der. Og så er hun sød til at gå og feje herude, sådan der bliver rodet, og hjælper med at rydde op i sadelrummet. Og hun skifter underlag på sadlerne, så hesten ikke går med beskidt underlag. Det er jo også noget, der kan blive hurtigt beskidt, når det svider sådan. Så mange forskellige ting. Renser hår på hesten og ja. Jeg synes, at det bedste det er arbejde her i hvert fald. Jeg synes, når man er hjemme, så kan man godt kede sig lidt.